simpelthen nogle skrappe ord over. Jeg vil sige, at jeg har rejst mig fra kriminalitet, og fra det usamlede liv, som jeg har haft på gaden og i hverdagen. Så jeg har givet mig alt og har forstået mig, og har givet mig det hjælp og støtte, jeg har brug for. Så jeg vil gerne sige tak til jer, at I kunne forstå mig. Og altså, har det ikke været jer, så ved jeg ikke, hvor jeg hen, om jeg var blevet banderelateret, eller om jeg var blevet kriminel, eller om jeg var blevet død. Men da jeg indså, hvor hus forbi var, så tænkte jeg, ja, det er noget, jeg måtte prøve, så det har vist mig, at jeg kom videre i mit liv. Som hus forbi selv, jeg har masser af kroner i dag, og nogle gode mennesker at tale med, og jamen, jeg har alt i verden, jeg er lykkelig nu på grund af det, fordi det I har galt mig, ikke? Og jeg vil altid støtte jer til hver en tid, og jeg ved, I gør det. Min boligsituation, før var jeg hjemløs, da jeg boede på herberget, spurgte jeg, hvor hus forbi mig for noget, så spurgte hus forbi mig. Eller det siger hus, jeg spurgte herberget, hvor hus forbi mig for noget, så sagde jeg, at der var hjemløs, så skrev til eksistensens avis, at man kunne sælge det og tjene nogle penge. Så spurgte jeg faktisk en af Anna Marie, om jeg kunne være sådan en der, og det sagde hun ja. Så blev jeg en husforbi, så jeg fik min kort om mine første 10 aviser. Så lavede jeg igen bare gå ind og ud af herberget og købe aviser og sælge dem. Og det var det, der fik mig til at stoppe med kriminalitet, stoppe med min stofmisbrug, stoppe med alt de dårlige ting, som der kunne være i det her verden, ikke også? Og ja, nu har jeg fået det meget bedre med mig selv, og jeg er glad for, at jeg er sådan, som jeg er nu. Min situation er, at jeg har en psykisk diagnose, et par psykiske diagnoser, som jeg kæmper med hver i dagligdagen. Og det er svært at have sådan en liv, fordi jeg får medicin, og det skal jeg resten af min liv. Det har jeg fået nu i 16 år. Men når jeg kommer ud og sætter hus forbi, så får jeg en eller anden ro ind i mig. Så møder jeg nogle dejlige mennesker at tale med, og sender mine aviser, og så de spørger til mig hele tiden. Jamen, hvad skal man fortælle dig? Det er bare lykkelig nu, fordi jeg husker mig selv. Har det ikke været jer, så har jeg ikke stået her i dag, som vi står nu. Altså, jeg vil sige endnu en gang tusind tak til jer alle sammen.